og vi får lige Isabella og Freja med igen. Husk at like alle mine film ude på YouTube med mine to søde kaniner, Isabella og Freja, helt op på 7.000 like, og jeg bliver rigtig glad, hvis I gør det med det samme, og jeg ved, at mine to kaniner, Isabella og Freja, også vil blive rigtig glade, hvis I likede alle filmene ude på YouTube med det samme. Så nu ved I også det. Så det er bare med om at få det gjort med det samme, når I får tid til det. Og I kan få lov at se Isabella og Freja. Igen og igen og igen. Så nu ved I også det. I får lov at se Isabella og Freja på videofilmen. Er de ikke bare søde, Isabella og Freja? Jeg synes, at mine to kaniner, Isabella og Freja, er noget af det sødeste, jeg har. Men min lille nye kusine, Laura, hun er sikkert også meget sød. Jeg glæder mig til, at jeg skal se min lille nye kusine, Laura. Men I får lige lov til at se Isabella og Freja. Og Isabella, hun gabte, som I så. Hun er lidt søvnig, hende Isabella, og Freja, hun sover. Så nu ved I også det, at Isabella og Freja, de er lidt søvnige i dag og lidt trætte. Og det er bare så, I ved det.